Dagpengeperioden er fra 2013 afkortet fra 4 til 2 år. I Kraka har vi set på, hvor mange ledige, som får arbejde på forskellige tidspunkter i deres ledighedsforløb. Det tallene det viser, det er, at andelen, som får arbejde, det stiger ret kraftigt op til, at dagpengene ophører. Vi kan faktisk se, at sandsynligheden for at få et arbejde det bliver femdoblet hen mod slutningen af dagpengeperioden. Det kan der være forskellige grunde til, men en del af formodningen er, at nogle ledige søger lidt bredere, både geografisk og branchemæssigt, når de har udsigt til at opbruge deres dagpenge og eventuelt skulle starte i kontanthjælpssystemet. Det er ikke kun en tendens, vi kender fra danske data og danske studier, men det er også noget, man finder internationalt set. Det er ikke det samme som, at alle ledige venter med at søge arbejde, indtil de har opbrugt deres dagpenge. Der er mere end 300.000 ledige, som hvert år er i berøring med dagpengesystemet. Og langt de fleste søger formentlig intensivt arbejde fra dag 1. Men vi kan altså se af tallene, at der også er en anden gruppe, som på en eller anden måde indretter sig på arbejdsmarkedet efter dagpengeperiodens længde. Så det underbygger lidt, at der på en eller anden måde vil være en jobsøgningseffekt af at afkorte dagpengeperioden. Det er sådan gevinsten ved det. På den anden side, så vil det også medføre, at væsentligt flere end i dag vil falde ud af dagpengesystemet. Med de tal, vi har fundet her i analysen, så tyder det på, at et sted mellem 8 og 16.000 fremover vil ryge ud af dagpengesystemet årligt. Det vil være særlig mange i 2013, og det hænger simpelthen sammen med både ledighedssituationen, men også den måde, man har valgt at indfase dagpengeperioden og afkortning af dagpengeperioden på.